Og vi har sådan en spagting, der vi kalder springgymnastik. Den hjælper. Ja, jeg skal lige have noget med. It's JP. Fuck, det var for meget. Nej, undskyld, men klar. Mine fingre er røde, det er fordi jeg har malet, og så er det også fordi jeg har lavet springgymnastik, så jeg slår mine fingre. Vi skal til springgymnastik i morgen. Og det er klokken 6 eller halv 6 eller vi skal, ja, det er i morgen. Ja. Så er I klar? Nej. Hallo, don't eat it. That's gorgeous. It's a sound. Hvis I siger, jeg er dårlig, så bare, ja. Kommenter på lov, hvis I synes, jeg er dårlig. Og like, og sådan noget, ja. Der er en mand på vores hår, der er tyk, og han kan ikke hoppe. Han kan ikke hoppe op. He is so bad. Han er dårlig. Han gør sådan her på det. Det er lejlighed til det køleskab. Nej, ikke sådan der køleskab. Det er sådan en gymnastik køleskab, hvor man skal hoppe over sådan en pude. Og så gør han bare sådan her. Så hjælper de ham. Ja, hvis han ikke ligesom er god til det, så prøv at se, hvordan han gør det. Hvad laver I? Vi laver gymnastik. Ja. Gør I sådan, hvis jeg gør? Jeg synes, Nå, jeg synes, at den her måde er så glat, det kommer til at glide. Ja, men vi skal lave alle mulige gode ting. Nej, ja, prøv at se. Hvad? Så kan du lige tage det så fast. Ej, du kan tage mig op og lade bordet og lade stolen. Stop. Okay, jeg er klar. Prøv, 3. Igen, jeg kan ikke, når du står. Prøv at sætte de der måtter fast, så vi kan sådan løbe på dem. Isabella har lavet den her i morgen, så til mig. Altså se. Ja. Det er fordi, det er så godt for hænderne. Ja. Ej, hvad fuck er det? Ja. Wow. I love it. You love it or okay? Oh my god, jeg knækker min egen negle af. Heo. Hvor ligger på vasken de der falske? Falske negle. Jeg har sådan nogle negle på. Det er nogle, der skal ikke. Se, jeg har sådan nogle end de andre falske. Jeg får også nogle en dag. Det var meningen, jeg skulle få den i dag. Jeg er sådan her. Men se min læber. Vi kan også klar til at lave gymnastik. Nej, Isa, den er så ikke fast. Så det skal jeg finde ud af. Så behøver vi den. God idé, jeg havde. Se, jeg har sat den der fast på. Så er I klar? Good morning. Og det er mig. Jeg skal tilbage, hvis jeg kan. Ej, wow, jeg er god. Kom der bare lov, hvis jeg er god. Skriv det. Du er meget god til det der. Ja. Hvad med Isabella? Hun er også god. Du er ikke den bedste. Jeg er den bedste. Nej, hvor er. Kan lige tage lidt glas på? Jeg kan lade bedre være
Møller end I kan. Er det din? Jeg kan stå på hænder længere tid end jer. Jeg kan gå på Laver du en hænder. ny lampe? Jeg kan gå på hænder. Ja, det kan jeg også. Så jeg faktisk også have sådan noget. Jeg kan bare ikke finde det. Okay. Hvad er der? Hvad? Skriv bare. Ja, skriv dernede. Ja, hvad hun sagde. Okay. Jeg sagde bare, at jeg har taget lipstick på en musikas. Sig det rigtigt, okay? Sig, hvis jeg er grim.